Hej, jeg hedder Anders, og jeg er stifter og indehaver af Nordisk Brænderi, som ligger i Nordjylland. Når jeg nu går og laver sådan en dram og en snaps, så er det fordi, at det er min passion. Det er noget, jeg nyder. Jeg synes, det er enormt spændende at lave forskellige typer af smagsvarianter, som til glæde og gavn for danskerne. Jamen, lige nu er jeg ved at destillere en rød Willy-dram. Det er en dram, der er opkaldt efter en tidligere landbetjent i Fjerritslev. Han hed Willy, og han var rødhåret. Og så det er en upolitisk røde Willy, vi snakker om her. Og den bliver destilleret sammen med fyrenålsspidser, mynte, enebær og lynghonning. Så de ting de bliver blødt op i alkohol, og så kommer de ind i kogekedlen her, i koggerdestillationsapparatet, og så bliver smagen af de her krydderier og honningen, det bliver trukket ud i den alkohol, som jeg får herovre på den anden side. Og man kan sige, at røde Willy-dram, det er en del af mit sortiment. Jeg laver forskellige typer af snapse. Jeg laver nogle jagtsnapse, jeg laver nogle frugtbrændevine, og jeg laver også whisky. Men alt i alt, så handler det for mig om at lave nogle ting, hvor jeg får smagen ud i en spændende dram, snaps eller anden alkohol. Jeg synes, det er enormt interessant at prøve at finde ting i naturen, prøve at trække det ud, og så lave noget, som er til glæde for ganen og for lugtesansen. Så hele mit univers omkring det her, det handler om at finde spændende ting, og så få smagen ud i noget, som kan drikkes. Mange af de snaps, jeg laver, der bruger jeg lokale råvarer. Jeg er selv ude at finde de forskellige snapsurter, render rundt i naturen og forskellige steder, hvor jeg må have lov til at indsamle mine urter. Men når jeg laver min frugtbrændevin, så køber jeg frugten hos forskellige frugtavlere her i Danmark. Og hvis jeg nu laver en æblebrændevin, så er det smagen af for eksempel Ingrid Marie-æbler, som jeg skal have ud i en eau de vie, i en alkohol, en klar alkohol. Og det foregår på den måde, at jeg får æbler herop fra frugtavleren. De bliver knust, de bliver moset og sat til gæring. Når gæringen er færdig, så har jeg et sted mellem 3-4% og op mod 5% alkohol, så jeg tilsætter ikke sukker. Så jeg gærer kun på den sukker, som er naturlig i frugten. Og det gør jeg simpelthen for at få så meget smag som muligt ud af det, jeg arbejder med. Så den frugtmos med en lille smule alkohol, den kommer ind i kogekedlen her, og så når jeg destillerer, så trækker jeg smagen med ud i min brændevin. Nogle gange så, når jeg laver en frugtbrændevin, for eksempel hvis jeg laver en Ingrid Marie æblebrændevin igen, hvis vi tager den en gang til, jamen så får det lov at lagre på egefad bagefter. Jeg har noget, der nu har ligget 3 år på egefad, og det blev en rigtig flot, dybt brunligt i farven, og har en lækker afrundet smag efter det her 3 år på egefad. Og det gælder jo ikke kun Ingrid Marie-æblerne, som kommer på fad, men det gælder også, når jeg laver whisky. Den skal faktisk ligge mindst 3 år på egefad, før vi overhovedet må kalde den whisky. Og den bliver så i øvrigt lavet på byg, maltet byg, som bliver gulvmaltet på gammeldags vis. Så ikke nogen stor produktion, men en lille, lidt spændende produktion, synes jeg selv, hvor jeg får bygget et supplement op til de whiskyer, som allerede i dag også er begyndt at blomstre op rundt om i Danmark.